Hej og velkommen til vloggen i dag. Vi er ved at lave bad. Vi skal i bad nu, faktisk. Nissen havde sgu været forbi med en gave til Freja. Ja, nu hopper vi i bad, og så skal vi se... jeg skal lige ned og købe nogle blæer op på et tidspunkt. Det kan være, lige hurtigt gør det. Her senere, der skal jeg ind til byen og hjælpe med at filme noget, men det bliver noget Frejas over til middag, fordi så holder min mor lige øje med hende imens. Eller holder øje. Hun er her, hvis hun vågner, før jeg når hjem. Yes. Men det er planen nu. Nu skal vi i bad. Jeg ved godt, det ikke var længe, at jeg... Ej, hvor er den... Jeg er allerede gået tilbage til at bruge tripoden her igen, fordi at... Jeg ved ikke, jeg synes bare, det var for uhageligt, at jeg skulle holde på objektivet, når jeg skulle holde kameraet. Så synes jeg, det rystede meget i går, i det jeg filmede det til sidst. Så jeg tror bare, jeg bliver på det her. Det er også bare, altså, det er mere nemt for mig at bruge egentlig. Nu må jeg bare blive en sur ende og bare bære rundt på det hele tiden, jo. Så er Freja puttet. Jeg kunne lige nå at putte hende nu, og så går jeg op til bussen selv. Og så skal vi lige ud og filme i en times tid deromkring. Jeg skal hjælpe en af mine kammerater med at filme noget musikvideo. Det er sådan kort. Jeg tror, de sagde, det var 30 sekunder, så det er bare sådan noget... Jeg ved egentlig ikke, hvad det er, men jeg har bare lovet, at jeg nok skulle hjælpe med at filme det. Så jeg ved ikke, om jeg skal filme på det her kamera. Nu har jeg taget min monitor på, bare for at det skulle se lidt godt ud. Men jeg ved ikke, om det er det her, det ender med at filme på. For de skrev noget med, at de havde kamera. Men se, hvis det her det er bedre, så bliver det jo det. Men så jeg har også lige taget nogle af mine andre objektiver med til kameraet. Men jeg tænkte nemlig på lige at lave en spørg Kasper video, nu når jeg gik her alligevel. Som jeg lige kunne redigere, så den kommer op i morgen. Så det vil jeg lige gøre, og så vil jeg gå op til bussen i mellemtiden. Super! Multitasking med Crossbow. Og jeg endte sgu lige oppe i kiosken. Skulle lige have en monster med. Men bussen den burde komme nu, så det passer perfekt just. Så vi kom ind til byen. Jeg har lidt småtravlt, fordi bussen der var lidt forsinket. Så tænkte jeg, at jeg lige kunne gå på Mac'en, bare lidt hurtigt få noget mad. Men jeg ved ikke, om der var børnefødselsdag derinde, men jeg, lige da jeg kommer ind, så hører jeg bare sådan spørg Kasper, hvor er det spørg her? Og det er bare så lige pludselig bare sådan lemminger, der bare sådan alle som siger det i munden på hinanden. Så gik jeg bare ud af den anden dør igen, så hej hej! Jeg er lidt sløj på eller andet. Jeg har heller ikke fået noget, jeg har overhovedet ikke fået noget mad i dag. Jeg har ikke fået noget morgenmad eller noget som helst. Så den her monster her, jeg har hernede i posen, det bliver det første, jeg får i dag. Så ja, ja. Det er også kort, jeg skal da ikke have McDonald's. Det er ikke sundt, det er ikke. Hvor kæft, hvor kunne jeg godt æde det. Jeg filmer det i 4K, så jeg kommer nok ikke til at lige at vlogge mere her, men I kommer lige til at se location, hvor vi er lige nu. Jeg har aldrig set det sted her i Odense, så jeg har taget instruktørhatten på, ikke? Og kamerahatten. Det er så meget griner ude. Lad os få filmet. Så har vi fået filmet det samme. Og nu er vi på vej tilbage. Jeg skal fucking have noget æde nu, for jeg dør der snart, jeg gør. Ej, jeg blev lidt med i den der monster der. Men ellers ikke. Skal jeg have noget æde? Hvad er det der? Ja. Me too. Sådan der. Så er vi færdige op ved dem. Eller ikke op ved dem, ned ved den der tings der. Vi er færdige med at filme nu. Og nu er jeg på vej hjem igen, nu er klokken 2. Og egentlig min mor Freja, hun sover stadigvæk, så det passer fint nok, så er jeg cirka hjemme, når hun vågner fra middagslur. Det eneste, der er problemet, det er, at min computer, min bærbar, den er helt proppet op nu. Og min harddisk, den er også helt fyldt. Så jeg har kigget på at købe sådan en billig harddisk med sygt meget plads, som jeg bare kan bruge som sådan en slags backup til vlogsene her og sådan noget. Så det skal jeg lige have kigget på. Jeg skulle have kigget på, at det var Black Friday. Ah, fuck det. Jeg må lige se på, om jeg kan finde en på nettet eller et eller andet. Jeg skal bare have
Jeg tænkte på sådan en Western Digital, jeg ved ikke hvad det hedder, deromkring. De er vist billige, og så er de fyldt med plads, så det skal jeg bare bruge. Det skal ikke være sådan en, det skal bare være sådan en, et monstrum, jeg bare kan have stående, for jeg skal ikke have den med rundt og sådan noget. Så yes, men nu vil jeg tage hjemad. Så er vi kommet hjem. Næsten. Mangler lige lidt. Der er en dreng, der står og knækker sig derovre. Nå, men lad os komme helt hjem nu. Ej, man må ikke stå og grine børn, der knækker sig. Han havde nok ikke særlig godt. Nok ved ud og drikke på Black Friday, jo. Okay, jeg giver fucking op. Kan I huske den der kanin eller har, eller hvad fanden det var for en mis? Prøv at se her. Enten så, ej, det må være nogen, der bare har ham fri, så det kan man åbenbart godt have. Det vidste jeg ikke. Jeg vidste ikke, de kendte, vidste, hvor de boede henne. Jeg troede bare, de ville løbe fuldstændig fri. Så det er ikke sådan, jeg ved det ikke. Det kan være, at der er nogen, der bare synes, det er sjovt at lukke deres kaniner fri og lade bilerne køre dem ned. Jeg er ved at være hjemme. Nu vil jeg, jeg tror stadig ikke, at hun sover til middag, så det er ikke, hun er vågen endnu, men det finder vi ud af, men ja, så vil jeg kigge på noget mad. Jeg tror, vi skal have, vi fik frikadeller i går, så jeg tror, vi skal have, der var vist nogen til års, dem skal vi bare varme. Dem, frikadeller, stuvet hvidkål og kartofler, så tror jeg, det er det, vi skal have. Vi ses nok senere, når der er blevet lejet, fortæret aftensmad og alt muligt andet hygge. Så ja, vi ses. Det er anden gang Freja, hun har været i dag. Hun fik lige nogle kager, som røg over hele hovedet. Så skulle lige bade igen. Super. Nå, jeg vil sætte mig til at redigere. Jeg skal både redigere vloggen her. Så skal jeg begynde at kigge på det, jeg filmede til musikvideoen der i dag. Så skal jeg begynde at kigge lidt på og lige redigere lidt på det. Og så har jeg den der spørger Kasper video, jeg skal redigere, som jeg gerne vil hoppe i morgen. Så jeg har rigeligt at se til, så jeg vil egentlig bare slukke vloggen her, og så håber jeg, at I er nødt at se med. Så vil jeg lægge mig til at redigere. Eller sætte mig til at redigere. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej. Og god første advent, som så var i går for jer. Ja, okay.